Hej kryptoentusiast. Jeg er super glad for at kunne tale med dig i dag om en ekstraordinær kryptohandelsplatform, der i den seneste tid har skabt en del opmærksomhed. Men først gør mig lige en tjeneste. Klik på abonner og aktiver klokken. Du vil ikke gå glip af mine kommende tips og indsigter om kryptomarkedet. Lad os komme i gang. Vi ved alle, at kryptohandel er et ægte eventyr. Markederne sover aldrig, der findes flere coins, end man kan tælle, og det kan være ret overvældende at bevare overblikket, især hvis man er ny i denne verden. Denne ejdrevne handelsassistent er en ægte game changer. Det er ikke bare endnu et automatiseret værktøj, det er som at have din egen personlige kryptomentor ved din side, som hjælper dig med at finjustere dine strategier og giver dig værdifuld indsigt. Og her kommer det bedste. Du kan begynde at udnytte disse fordele med det samme. Der er 300 gratis registreringspladser tilgængelige, men de bliver hurtigt taget. Det officielle link finder du nederst i beskrivelsen. Sørg for at sikre dig din plads med det samme. Bliv endelig hængende. Jeg viser dig om lidt nogle funktioner, der virkelig kan ændre alt, og dem vil du ikke gå glip af. For det første er platformen ekstremt brugervenlig. Vi taler om en moderne, strømlinet grænseflade, der virker på alle enheder og er fuldt webbaseret. Du kan få adgang fra hvor som helst, så længe du har internetforbindelse. Men det handler ikke kun om designet. Botten er også ekstremt intelligent. Den anvender avancerede algoritmer og moderne teknologi til at analysere markederne, identificere tendenser og levere detaljerede analyser, så du kan forbedre din handelsstrategi. Et andet højdepunkt er, at platformen tilpasser sig dit erfaringsniveau. Uanset om du er helt nybegynder eller en erfaren trader, kan du skræddersy indstillingerne fuldstændigt til dine behov. Du kan endda teste det hele risikofrit i demotilstand, før du bruger rigtige penge. Denne platform understøtter alle de store kryptovalutaer, du kender og elsker: Bitcoin, Ethereum, Ripple og mange flere. Det er virkelig nemt at oprette en konto. Gå blot til hjemmesiden, indtast dine oplysninger som navn, e-mailadresse og telefonnummer. Det tager kun cirka 2 minutter. Derefter indbetaler du mindst 1.700 kroner på din konto, og så er du klar til at starte. Der er ingen gebyr for indbetalinger eller udbetalinger, og du har altid fuld kontrol over dine penge. Platformen tilbyder førsteklasses sikkerhed med moderne krypteringsteknologi. Du kan også vælge den betalingsmetode, der passer dig bedst: debetkort, kreditkort, bankoverførsel, PayPal eller endda kryptovaluta. Valget er dit. Før vi slutter, er der dog en vigtig advarsel. Som med alle velkendte handelsplatforme findes der desværre også svindlere og falske sider, der forsøger at udnytte hyben. Jeg har set mange af disse falske sider. De lover dig guld og grønne skove, men i virkeligheden vil de bare stjæle dine hårdt tjente penge. Derfor vil jeg gerne advare dig: lad dig ikke narre af disse scams. Jeg gentager: lad dig ikke snyde. Det er simpelthen ikke risikoen værd. Den eneste pålidelige kilde er den officielle hjemmeside, og linket dertil finder du nederst i beskrivelsen. Brug kun det link til at oprette din konto. Lad ikke svindlere stjæle denne mulighed fra dig. Når du er registreret, fortæller du blot botten, hvor meget hjælp du har brug for, og lader den arbejde for dig. Den analyserer markederne, udfører handler automatisk og giver dig en reel fordel med sine værktøjer. Denne platform er virkelig en game changer, uanset om du er helt ny i kryptoen eller allerede er en erfaren trader. Så er du klar til at begynde at tjene rigtige penge? Klik på linket i beskrivelsen og start med at handle i dag. Har du spørgsmål? Skriv dem i kommentarfeltet nedenfor. Giv videoen et like for at støtte kanalen og gør dig klar til imponerende resultater. Tak fordi du så med. Vi ses i næste video.